Og vi starter simpelthen inde i valpekisten. Og vi er blevet så gode til at sige det. Ja, vi er blevet så gode til at sige det. Ja. Hej med dig, du er så god til at sige det. Og vi roser simpelthen de hunde, der sidder så pænt ned. Det var godt, Skipper. Ja, du var også rigtig dygtig. Og hej med dig. Ja. Yeah. Og hvis ikke de vil sidde ned, så giver vi dem sådan en lille let tryk på maven. Ja, du var også god. Men du kunne også godt sige det. Så er sådan lidt en dominoeffekt, der gør, at når de andre får ros, så vil de andre også sidde pænt. Den der hopper lidt rundt. Så det er rigtig dejligt. Du er så dygtig. Ja, I er så dygtig. Ja. I er så dygtig. Åh, hvor er du god. Hvor er du god. Ja. Du kan så godt. Ja, de kan så godt. Ja. Du var også rigtig dygtig. De kan nemlig godt. I er så dygtige alle sammen. Og det må jeg rigtig gerne blive ved med at øve derhjemme også. Og det giver bare en roligere hund, når der kommer gæster. Hvis man vender dem til at sætte sig ned, inden de bliver snakket med. Så det starter allerede nu. Og må gerne fortsætte resten af deres liv. Ja, du var også god. Ja. Vi skal stadigvæk lære det lidt, ikke var? Men det er simpelthen sket så meget fremskridt her. Ja, du er også dygtig. Du bare sidder pænt. Ja. De sover inde stadigvæk om natten, fordi det simpelthen er for koldt til at komme ud. Og så har de en rigtig dejlig løbegård. Der skal vi ud lige om lidt. Jeg sidder pænt. Ja, jeg sidder pænt. Og der kunne du godt se, der var en, der bed. Så skal vi faktisk, nu var det sådan lige en lille bitte bid. Så jeg kunne ikke nå at reagere på det. Men hvis de bliver ved, så siger man simpelthen, au! Sådan lidt højde, de forstår, det er ikke særlig rart. De må nemlig ikke bide fingre og tær. Ja. Ja, det er så dygtigt. Så har vi kommet i den store løbegård. Og vi er simpelthen i gang i at lydtræne lidt her med en skov. Det er ganske simpelt, men det er bare for at få dem til at vende sig til nogle nye lyde. Jeg kan lærme lidt. Ja. Det er lidt spøjs, men det er rigtig godt til det. Jeg bruger også en tid på at lydtræne med støvsuger også. Så det ikke er så forfærdeligt derhjemme. Ja. Så man kan filme de andre også her. Der var I også. Hvor er det fedt? Kom, kom. Kom, kom, kom. Kom så, hundene. Det var godt. Kom så da. Kom, kom. Det var godt. Dygtig. Det var godt. Skal I se, hvad det er for noget spændende, du har der? Ja. Hvad er det for noget spændende? Ja. Yeah. Det var godt. Så gælder det bare om at snakke stille og roligt og ruse dem. Det var godt, hønene. Det var godt. Ja, den er lidt spøjt. Nu dufter til den. Ja, se. Den er lidt spøjt. Ja, lidt duft lidt til den her. Ja. Og så har vi fået en lille dreng her, som har fået et navn. Milo. Ja, hej Milo. Ja, hej med dig. Kom du der? Ja, rigtig fint navn. Ja, yeah. Elsa. Men det har den nu fået alle sammen. En rigtig fine navne. Det er bare godt med de her rene. Så dem hjælper lidt til med at køre ned til grisene lige om lidt. Så de har noget godt at spise. Ja, yeah, kom, kom, kom. Det var godt. Kom, kom, kom. Hvad så? Kom så der, Jet. Kom du også der. Det var godt. Hvor var du dygtig. Hej, hvor var du dygtig. Løb ned. Det var godt. Dygtig, det var godt. Dygtig, det var godt. Ja. Yeah. Der er simpelthen bare at lege på herude.
Ja, yeah, det er dejligt. Det er dejligt. Hvem har vi lige her? Og det var Milo. Ja, yeah, og der kom... Hov, hov. Det blev lidt sur. Hvad? Må godt lige sige fra. Ja, yeah, det er dig. Det var Effie. Ja, det var Effie. Ja. Yeah. Hej med dig. Og hvad med dig, skipper? Hvad med dig, skipper? Har du det også godt i dag? Ja. Yeah. Du var så dejlig. Ja, du var så dejlig. Og så god til at sidde ned. Ja, så god til at sidde ned. Kom så da. Kom, kom, kom. Ja. Yeah. Det er jo så den grønne. Der er lige navn på vej til. Ja. Yeah. Og du sidder også pænt. Det er jo bare godt. Og hvad med dig? Hvem er lige du er? Ja, det var Billy. Hej, Billy. Ja. Yeah. Oh, her. Det er sådan ved at begynde at klø lidt tænderne igen, så må man gerne sige au lidt højt, når de gør det. Nu fik de lige holdt på det, inden jeg nåede det, men det er bare med at få holdt på det der bideri. Ja. Yeah. Oh, ja, så dejligt. Ja. Yeah. Hej igen, du. Ja. Ja, det var godt. Kom så, hundene. Kom så da. I er så dygtige til at komme. Ja. Kom, kom, kom. Det var godt. Det var godt. Så dygtige. Det var godt. Så er der lige en kat på besøg. Det er lidt sjovt, hva'? Øj. Er han bare sød? Det er spændende. Hvad så med dig? Ja. Har vi lige Luna på besøg her? Det var dejligt. Hvad? Elsa. De får jo bare virkelig meget energi. De skal bare have noget mælk, ja. Men nu er de faktisk ved at være mere og mere på foder. Så de får ikke så meget mælk. Så passer vi lidt på Luna. Men de er dejlige, dine valpe. Ja. Jeg kan godt blive lidt træt af dem, når man har haft dem så lang tid. Det er også okay. Nu skal de lige så stille lære at klare sig selv. Ja. Er det lige skipper, vi har her? Ja. Hvordan var det lige, du fik ro på ham, Ella? Kan du vise det engang? Jeg tager ham sådan heroppe. Ja. Og så tæller jeg sådan til 10. Ja, og lige holder en hånd på brystet, ikke? Mm. Ja. Ja, nemlig. Så skal der helst være ro på ham, inden man sætter ham ned. 1, 2. Stop. Stop. Det er godt, Ella. Ja, man må gerne være lidt skrab. Stop så, skipper. Og der er også en stor basse at holde ved, ikke? Ja, det var... 8, 9, 10. Så var han bare rolig. Det er så fint. Ja. Nu var det lige et barn, der holdt dem fald, så plejer man lige at blive ved med at holde dem på ryggen. Men det var okay, eller ikke lige kunne, fordi den er lidt stor. Det er jo 6 uger lige her lige om lidt. Var du god, Milo? Hvad? Så har vi den grønne, eller Mr. Grøn, som vi kommer til at kalde ham lidt, mig og Ella. Han vil også gerne sige hej til sin familie, ikke? Nej, det er jo snart klar til at komme hjem til jer. Ja, du er bare dejlig. Åh, så dejlig. Ja. Elsa. Ja. Yeah. Jeg kalder ham bare for mister. For mister. Ja. Ja. Det er bare nogle kælenavn. Ja. Hyggepot. Så har vi lidt Billy. Som gerne vil sige hej til sin familie. Hej familie. Kan vi få lov til at se dit smukke ansigt? Ja, se der. Ja, yeah. Elsa. Er du sød, hva'? Dejlig pige. 2 dejlige piger. Ja. Yeah. Så har vi søde Milo her til sidst. Ja. Yeah. Kan du vise, hvordan man får ro på ham, Ella? Det er så godt. Og han så lidt op at køre. Nemlig, det er så fint. Du kan nå. Ja. Det kan du jo ikke nu.
så gælder det faktisk bare om at blive ved med at holde hånden og tælle til 10, ikke? Mm. Fordi så, hvis de først får lov til at gå, så tror de, at så skal de sprælle for at komme fri, ikke? Ja, det var flot, Ella. Og man må godt blive lidt skrab. Det var så flot. Man må nemlig godt blive lidt skrab. Det gjorde du rigtig godt, Ella. Mm. Nu kom du lige igen. Ja, hun er sød, hende, Ella. Mega sød. Ja. Så har vi lige Effie her til sidst. Og Ella. Det er så godt, Ella. Du lige får ro på hende. Det er super. Så vil vi rigtig gerne sige tak for nu. Så ses vi igen om en uges tid. Vi ses. Hej hej.